Her har vi x-aksen, og her er y-aksen. Vi tegner en streg her. En sort streg skulle det være. Den har en radius på 1. Man kan finde vinklen her, eller den skal man vide, og så kan man finde forskellen mellem første aksen og linjen, jeg har tegnet. Og man kan også finde fra linjen og til anden aksen, som er y, og første aksen er x. Man kan nu forestille sig, at det her er en trekant, hvis man tegner fra den fra periferien her og op og mødes med linjen. Så er det en trekant, og så kan man forestille sig, at det er noget med trigonometri at gøre. Og den skal altid stå ret på første aksen. Vi skal også lige vide, hvad omløbsretning er. Omløbsretningen siger også, om vinklen er negativ eller positiv. Hvis vinklen er positiv, går omløbsretningen den her vej, og hvis den er negativ, går den den her vej. For at huske det, kan man tegne sådan en her cirkel. Hvis omløbsretningen er positiv, går den her vej, og så skriver vi plus her. Og hvis den er negativ, går den her vej, og så skriver man et minustegn her. Så er det lettere at huske. Jeg finder ud af, hvad vi bruger cosinus til. Jeg har sat vinklen her til 45 grader. Nu, for at finde ud af, hvad det her punkt er på første aksen, skal jeg bruge cosinus. Cosinus er her. Og så skal for at finde det her punkt på første koordinaten, x-linjen, så skal jeg sige cosinus til 45 grader. Det gør man på lommeregneren ved at skrive cos til 45 grader. Og så får man resultatet til at være 0,7071, som er her. Fordi at den går ned sådan her. Nu vil jeg finde ud af, hvad sinus er i enhedscirklen. Jeg har sat min vinkel til 45 grader, som jeg også gjorde på cosinus. Og så vil jeg finde ud af, hvad punktet her er på anden koordinaten, som er y. Og det gør jeg ved at sige sinus til 45 grader. Sinus til 45 grader er det her stykke fra origo og op til mit punkt, som jeg vil finde ved at trykke sinus til 45 grader på lommeregneren, som også giver 0,7071, da det er halvdelen af 90 grader. Så det vil sige, at her er der også 45 grader. Og det vil sige, at sinus og cosinus til 45 grader er det samme. Så ved at finde det her punkt ved hjælp af sinus og cosinus, kan jeg sætte det ind i et koordinatsæt. Det vil se sådan her ud. Til 45 grader, da vores vinkel her er 45 grader. Og så vil jeg sige sinus til 45 grader også, fordi at den stadig er 45 grader. Og så vil det komme til at stå som et koordinatsæt med tal i, sådan her. Som er det her punkt. Hvis vi laver den her om til en trekant, kan vi ved hjælp af sinus og cosinus finde grundlinjen og højden. Sinus er højden, og cosinus er grundlinjen. Den her trekant er så retvinklet. Før fandt vi ud af længden ud fra vinklen. Nu vil vi gerne finde ud af vinklen ud fra længden ved hjælp af cosinus.
Så nu sætter jeg min længde til at være 0,6428, og den sætter jeg så ind hernede på min lommeregner. Cosinus i minus første parentes 0,6428. Når jeg trykker det ind på lommeregneren, bliver det så 50 grader. Det kan vi også gøre ved sinus. Der sætter jeg min længde til at være 0,7660, og det sætter jeg sådan her i sinus minus første i parentes 0,7660 parentes slut, og så bliver det også 50 grader. Og nu giver et eksempel på, hvordan man kan bruge sinus og cosinus. Jeg har tegnet en trekant her, som har 10 grader, og længden er 8. Jeg vil nu finde ud af, hvad den her længde er, ved hjælp af sinus og cosinus i enhedscirklen. Jeg vil nu finde cosinus her i enhedscirklen. Så siger cosinus til 10 grader, som er 0,9848. Jeg vil så også lige finde sinus, som er her, som jeg siger sinus til 10, som er lige nu 0,1736. Jeg vil nu finde ud af forskellen mellem min trekant heroppe og trekant herinde nede. Så vil jeg sige 8, det er min længde på den anden trekant, divideret med 0,9848, som er cosinus til vinkel 10. Det dividerer jeg med hinanden, og det giver 8,1235. Det vil sige, at det her det er skalafaktoren, som er forskellen mellem min trekant og enhedscirklens trekant. Jeg vil nu finde min ukendte side heroppe. Det gør jeg ved at sige min sinus til 10 grader, som er 0,1736, ganget med skalafaktoren, som er 8,1235, og det giver 1,4102. Det vil sige, at det her, det er vores længde på min trekant heroppe.